Christoffer Lesson, hvad er ambitionerne forud for Grand Prix Viborg? Jamen altså, vi vil gerne som hold gå efter at komme i UCI-pointene, så det vil sige en top 8. Og så vil vi gerne være med til at præge løbet. Vi er lidt skuffet efter sidste weekends Grand Prix Herning, så vi er lidt indebrændt efter at komme ud og vise, at vi er gode nok til at være med. Der er jo grus på ruten her i Viborg, ligesom i Grand Prix Herning. Hvordan kommer det til at have indflydelse på løbet? Jamen altså, det ligger jo den sidste halvdel af løbet, så det bliver spændende at se. Altså, det er kun 6 km, men der er et stykke på 3,5 km, hvor servicebilen ikke må komme med ind. Så det kan jo godt blive afgørende, hvis man har en uheldig punktering der. I Grand Prix Herning, der endte det jo lidt med en 3-4-sandwich. Vil I holde ekstra øje med dem? Jamen altså, man kan jo sige, det er lidt mere glat ud her i UCI-løbende, på grund af alle hold, de stiller kun med 6 mand, så de har ikke ligesom mulighed for at gå frem og føre med 12 mand, ligesom i Herning. Og det var måske lidt misvisende billede af styrkeforholdet, tænker jeg, i Herning. Hvem ser du som favoritter til dagens løb? Jamen altså, jeg vil mene, det er de danske hold, tror jeg. Jeg tror, og så er der Team Treberg fra Sverige, eller så er det nok mest Team Trefor, der må stå med favoritrollen til dagens løb. Og dine egne chancer, hvordan ser du dem? Jamen altså, jeg har en god form, og jeg brænder efter at få vist, hvad jeg kan, efter det gik, som jeg selv havde håbet i Herning sidste uge. Så jeg tror godt, vi har gode chancer. Tak skal du have, og held og lykke.